Cykelholdet Team Easy On er nået frem til verdens hårdeste cykelløb, Tour de France. I sidste uge skulle holdet have kørt første etape, men desværre skabte holdets interesse for autografer så mange gnidninger, at det i stedet for cykelløb blev til et krisemøde. I denne uge har holdet valgt at tilbringe en hviledag ved en swimmingpool i Sydfrankrig. Henning, er ikke snart færdig. Den er nu rolig. You know what I look forward to? Nej. To get all the way to the bottoms. And that's why I feel 50% air, 50% water in this. So I can sink like a big ball of iron. Because then it makes me feel the tortoise of the trankers. Det er der man mærker nu. Henning, Den er nu rolig. det er fordi jeg skal lave pølsetræning. Der kommer nu. Øj, for satan. Det var satan, det var dejligt at få tømt ryggen, hva'? Ja. Så er vi klar til at hoppe i poolen. Ja. Lad os se, kom så, gutter. Prøv lige at vente, jeg skal lige herud. Hvad? Jeg skal lige herud. Der er ikke mere toiletpapir. Du er nødt til at holde dig. Kom så, nu tager jeg med afgang nu. Jamen altså, vi har valgt at tage en hviledag i dag, for at spare lidt på kræfteren. Så mens Ulrik og Armstrong og alle de andre, de knokler ud på etappen i dag, så tager vi lige lidt afslapning op ved poolen. Med noget hygge og noget badning og noget forskelligt. Så sparer vi de kræfter. Så er vi sat nemme klar til bjergene, det kan jeg sige dig. Det er ren energibombe. I can make the big bombs in the waters. Ja, bomber. Det sagde jeg, når det er sjovt. Donnelly på trankers, yes. Ja, for helvede. Ja. Det er plasker, det er lige, det siger plask nu. Like this. Ja. Ja, lige nok det. Og så er det altså med at passe på, så er det med at passe på med maveplaskeren. Jeg laver ikke bomber, jeg laver hovedspring. Hvad for noget? Laver du hovedspring? Ja, det gør jeg. Lige sådan her, så man lige samler armene, så bare lige... Det er bare lige på hovedet ned i vandet. On the hats. Ja. Har du hørt det, Pim? Så står han sat ned og siger, at han laver hovedspring. Ja, det gør jeg da. Det er jeg, der laver masser af gange. Why I never see you do that before? Fordi vi alle er ude som før. Ah, Hovedspring, det er et af de svære spring, du overhovedet kan lave. Ja, det er det. Og nu står du og siger, at du, Bobby Olsen, kan lave hovedspring. Ja, for det er jeg trænet til. Nu er den hoppet af. Nu er den sat ned og hoppet af. Nej, for det er jeg gjort masser af gange. Det var sat ned med swimming in the sea of love. Hvad? At Bobby Olsen, han hopper på hovedet. Hvad? At Bobby Olsen kong Gullerod, hva'? Er der kong Gullerod, hva', Bobby Olsen? Så hopper han... Nej, ikke mig, Pim. Hvad nu værd? Så hopper Bobby Olsen på hovedet, hva'? Kong Gullerod. Nej, for sat. Pim, du skal ikke slå på mig. Jeg glæder mig sådan set rigtig meget til lige at komme ud og svømme, fordi det er altid lige været noget for mig, det der med lige at komme ned i noget vand. Og for eksempel den gang, hvor der var, jeg gik i 10. klasse, der blev jeg lige, da vi var færdige med det, der blev jeg lige kort til årets vandhund. Nej, for satan. Nu skal I satan ned med bare This is the flushing of the beach, Henning. Det er satan ned med ren afslapning, det her, hva'? Øj, for satan ned koldt nu. Der skal jeg satan ned væk ned. Føj, for helvede, du. Det er satan ned med så koldt. Hva? Skal du i, Bobby? Hva? Skal du ned? Hva? Skal du ned i vandet, hva, Bobby? Skal du i? Nej, han er dum Armstrong. Så ligger han derude og knokler ud i solen, mens vi andre vi holder hvile af. For satan. Nu skal I satan ned bare slå jer ned. Pim og Bobby. Kig lige en gang. Nu skal jeg se, så ligger man sig satan ned bare ned. Sådan gør man, når man er på swimmingpool. Så ligger man sig bare ned. Ja. So now I make the jumps in the waters. Jeg gør det jo det. Nej, for satan, det er afslapning, det. Nej, for helvede. Det var satan ned med en maveplasker. Det var satan ned med en vandhund. Så er det vist din tur, Bobby, hva'? Så er det vist nu, vi skal se det hovedspring. Yes, come on, boy. Kom så, Bobby. Nu skal vi sætte ned og se, Bobby han kan springe på hovedet, hva'?
Come on, Bobby. Du tør måske ikke alligevel, hva'? Jo, det gør jeg. Du tør måske ikke? Jo, det gør så. Jeg tror så, at jeg ikke kan tør nu. Jo, Det sagde han nemlig, det er svært at lave et hovedspring. Det sagde han nemlig ikke alle af dem, der kan det. Men jeg var derovre til anden rundt. Nej, han tør så nemlig ikke. Kom så. Come on, Bobby. Let's see. Det var satme fint. Det var satme et kedeligt hovedspring. Hold da kæft. Look at the swimming trousers. He lost the swimming trousers right there. Lige da jeg har hoppet ned i swimmingpoolen, så kunne jeg bare mærke, at det var helt galt. Og så fandt jeg bare lige ud af det, fordi jeg glemte at binde mine badebukser. Og så var de bare lige røgnet ned i vandet. Så lå jeg lige dernede med morsen bare. Har du tabt badebukserne? Ja, tabt du badebukserne, hva'? Tabt du badebukserne? Hvor kommer det badebukser? Oh, you have to make it us. Man kan se stumpen. Giv mig det badebukser. Film ned på stumpen. Giv mig det badebukser. You want the trousers? I have the swim trousers for the eyes. Nej, Pim. Det er sandt, det. Look at this. Hvor kommer det badebukser? Teaching Bobby reminded me of one time back in Amsterdam when me and my friends, we had a pool party and we filled up the pool with urine and Red Bull. And then we took a guy called Tommy and the Klonkenvijver, which means Tommy with the skin of pipers. And we stripped him and we threw him right in the pool and he died. Kom så, Bobby. Tag dem så. Det er sandt, det med en pittestump. Prøv at se en pittestump. Nu skal du bare se her, Bobby Olsen. Upti. Så kan du selv komme op og hente dem, Bobby. Så kan du selv komme op og hente dem. Hvor giver mig det badebukser? Den giver mig det badebukser. Det er sjovt, hva'? Hvor er det bukser, den der? Kom nu, Bobby. Skal du ikke komme og hente dine badebukser? Bare hvem? De hænger lige der. It's getting such a hunger for the stomachs. It's such a hungry stomach. Er du sulten? It's such a hungry stomach I have now. Nå, for helvede. Kan du gå ned og hente nogle pølser? Yeah. Det er sandt, fint. Jeg trænger også til at slappe lidt af. Down there? Ja, lige nøjagtigt. Så ligger jeg mig lige og slapper lidt af. Ja. Henning, og nu tager de badebukser. Ikke nu, Bobby. Jeg skal lige slappe lidt af. Henning, Ikke nu, Bobby. og ikke noget for de badebukser. Ikke nu, Bobby. Jeg skal lige slappe lidt af. Henning. Jeg trænger lige til at slappe lidt af. Det var rimelig træls at ligge ned i den swimmingpool, fordi jeg ville da nødt det her folk, de lige skulle se mig i overtus. Men det værste af det hele, det var, at jeg ikke får lavet pølser om morgenen. Så der kunne jeg bare mærke, at der skulle jeg snart rigtig meget lave pølser. Henning. Henning. Jeg skal lave pølser. Hvad? Jeg skal lave pølser, Henning. Skal du lave pølser? Jeg skal lave pølser. Så gå ned og lave pølser for helvede. Jeg skal snart tage mine badebukser. Du kan selv gå op og tage dine badebukser. Jeg holder sat nemt hvile af. Hvornår tager de badebukser? Ikke nu, Bobby. Jeg holder hvile af. Henning, I have the sausage for the chips ears. Nej, det ser lækker ud. Det er sat nemt pølser. Hvad siger du til det, Bobby? Ej, de smager sat nemt godt. Dem skal du tage og komme op og få en af, Bobby. De smager sat nemt godt. Det er pølser, som vi kan lide dem. Der er en pølse der deroppe, hvis du vil have en. Kan du så ikke give dem mine badebukser? Nej, du må selv komme op og hente badebuksen. Jeg holder hvile af det. Kan du tage mine badebukser? Can I take those trousers for it? Nej, du holder hvile af, Pim. Du skal sætte dig herop og hvile dig. Kan du have en pølse, Bobby? Ja, Det er ikke de franske pølser, det her. jeg vil gerne have en Det pølse. er sat nemt kvalitet. Nej, det er sat nemt med franske kartofler og det hele. Det var nok ikke så klogt lige at spise de pølser, men det var bare fordi, de lugter så dejligt, sådan lidt røget pølsesmag. Men så bagefter, hvor jeg har spist det, der kunne jeg bare mærke, at der skulle jeg lave pølser endnu mere, end jeg skulle før, ikke? You like the feel attacks, huh, Bobby? Og endnu må give mig de bukser. Giv mig de bukser. Se til ham, han selv kan komme op og hente dem. Henning says you can go and get them yourself. Det kan jeg ikke. Should I give him the trousers, Henning? Nej, det holder hvile af, Pim. No, because we have the feel attack. I can't. Hvad satan er et dyr på 4 bogstaver? Det var overhovedet ikke spor sjov, fordi jeg kunne bare mærke, at de pølser, de er presset.
Og så kunne jeg bare ikke holde til det mere. Så lige pludselig, så sagde jeg bare smut. Føj for satan. Ej, det er ulækker. For helvede. It makes the crabs. Hvor satan er, der ikke lave pølser i vandet. Ej, for satan, det er ulækker. It makes the crabs in the pools. The crab in the crab in the pools. Helvede, du. The crab in the crab in the pools. Du er ulækker. Hva? Har du det godt nu, hva? It's a nice floating crab. Har du det godt? Nej, for satan, du er ulækker. Føj for helvede, du. Fy for satan. Det er satan, det er for ulækker. Du ligger altså ikke at lave høm i en swimmingpool, det er helt sikkert. Vel? Du kan pisse i en, hvis du virkelig er trængende. Men at lave puha, ej. Føj for satan, du. Non, il faut partir. Han har sagt det ved svin. Non, vous, je parle, moi. Je sais pas. Vous partez tous. Jamen, vi forstår dig godt. D'accord? Han siger noget svin. Du kan godt gå i gang med at pakke sammen. Pim, nu ser du sagde det med at komme i gang. Han vil ikke have så længere. Non, Nej. c'est pas bien. Lige nok, det er det, jeg C'est pas sagde. bien pour les clients, tout ça. Det er jeg ked af, det her. Nej, det er jeg ked af. Så kan jeg godt forstå ham campingpladsejeren, at han ikke vil have Bobby på sin campingplads. Det er altså ikke en campingplads for hunde, vel? Så har det været min campingplads, så han får nøjagtigt samme tur, det er helt sikkert. Der er kold. Den var heller ikke gående i Danmark. Nej, det var han ikke. Pour le Danemark, ils conduisent comme ça. Nej, det er nemlig rigtigt. Danmark, det er nemlig også et godt land. Nej. Så håber vi har et godt. Jeg har fuldstændig gjort til grin for ham, franskeren. Hva? Det er ikke med vilje. Så skal jeg kendes ved sådan en møgsvin. Nu kører vi. Det må du sige, det må undskyld. Nej, det er som er en hund med. Så kører vi. Så fik du ødelagt det for Pim og mig. hva'?